Nå, lad os finde på noget at lave. Pillemand er stadig i front, det er fint. Trainer school, press up on Pokemon knowledge. Bla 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 bla. Prøv lige at gå ind i skole lidt. For vi savner alle sammen skolen jo, ikke sandt? Nej, jeg vil ikke snakke videre med dig. Hey, der er Charon. Prøv at tænke, hvis han har en, hvad nu den hedder, en Poliorn og så en Piplup nu også. Would you like to take a quiz about status conditions? No. Altså, Charon. When a Pokemon is poisoned, its HP decreases while it's battling. Hey Rasmus, have you come looking for the gym leader? Ikke lige frem. Nothing improves your skill as a trainer like real battles. That's why challenging gym leaders is great practice. By the way, Rasmus, will you have a Pokemon battle with me? I want to test how important items are in battle. Ja, ja, fint nok. Well, let's see how effective my items are. Or maybe I should test how well I can battle without items. Anyway, this is an indoor match, so let's battle without getting rough too rough. Skole er bare det bedste. Skole hype. Rea Charon har aldrig sit hår, siden han altid har den der tot der. Han havde ikke en Poliorn, men han havde en Combusken. Prøv at tænke, hvis Charon ender med at få et fuld team af starter Pokémon. Godt del op. Jeg synes ikke, der er meget tilfældighed over det her. Aqua Chat. Kan du lige lade det der skab være, Kat? Kattegøj. Hvis Kiwi godt vil elske sin skole, så må hun da have lov til det. Der skal være plads til alle her. Så er det bare mig og Kiwi, der må elske skolen for os selv. Skolehype. Så jeg har faktisk ikke været i skole i et halvt år næsten. Eller ikke et halvt år. 3 måneder. Og så er det Piplup. Skole life. Skole is life. Skole is love. Bare det bedste. Jeg elsker det bedste, far. Jeg miaver det over, lille mis. Den grafikken var så god i spillet. Fordi det er meget nyt, forholdsvist. Og fordi jeg bruger en emulator. Jeg har 69 XP. Det er sjovt, fordi det er 69. Det er orden, Robin Kjeller. Du må hygge dig. Tak, for at du kan kigge forbi. Hurra, berries. Fetch. Jeg giver også altid bær til mine venner. Det var det pænt af ham. Jamen, hvad så der? Hvad er det nu, du har fået fat i, Kat? Kattegøj. Der er en ting. Det er faktisk spændende at samle ting op nu, fordi nu er de alle sammen tilfældigt. Det er de ting, man kan få og samle op. Timerball, ikke dårligt. Slet ikke dårligt. Haha. Ham kender jeg. Altså, det er rørholder. Some involve, some don't. Pokemon really are mysterious creatures. After a battle, to my surprise, my Pokemon evolved and changed its appearance. Cool, sorry bro, tell it again. Urale berries. Så Alex, der er børn til stede. Ah, flere Grey Balls, nice. Folk er så gavmilde her. Hallo.
Hvorfor er der en gammel mand op på jeres værelse? Nå, ja okay. Dig, der vidste ikke noget, du har at sige. Nej, der er du ikke. Kan vi tage imod gym leader? Yes, I am the gym leader of this town. You are? Right, you want to challenge the gym. In that case, what's that? What was the first Pokemon you chose? Snivy, I see. It's weak against Fire-type Pokemon. Det var så ikke Snivy, jeg valgte, men okay. I think you need to prepare to face that type. For example, try training your Pokemon in the Dream Yard. Please excuse me now. Fint nok. Bøse. Der er vist også lige en Pokemon, vi kan få i Dream Yard, inden vi begynder at... Jeg går ind efter den blim. We are training here. Now let's train Pokemon together. Er det en skruer af blik, det der? Shalas. Jeg kan seriøst ikke fatte, at vi har fået en Why Not igen. Hvad er chancen for det? Han hjemsøger stadigvæk. Eller hun hjemsøger stadigvæk. Skiplum. Der kan heltemanden i hvert fald ikke gøre noget. Det må være en lille dame så. Hej BM-isen. Hvis jeg BM-isen. Hvis jeg var... Hvis jeg BM-isen. Hey, Quick Claw! Ja, okay. Bare lad kampen strække sig lidt længere ud. Skal jeg sætte mig lov for lille dame? For at rive meget XP i. Af en eller anden grund. Venter du på noget, marker? Ja, det gør han vist. Åh, det er Young Sir Joey! Oh my god! Kæmpe fan! Hvorfor hader du at være syg? At være syg er det bedste. Det er mega fedt! Rip Jinx. Meganium! Wow! Det vil også have med genium. Den er så sød. Der må jeg hellere bruge lille dame. Jeg tror ikke Keldeo var så god mod en med genium. Okay, det gjorde ikke så meget, som jeg var bange for, det gjorde. Ba-ba-da. Sådan, lille dame. BM-isen. Hvad er det, hvad? Elsker så højt at være syg. Ja, det er mega fedt. Altså, nogle gange er det fedt nok, når man får lov til at... Kat, hvad du laver? Så er det værd med at være så nysgerrig. Kan du komme væk derfra? Er der nogen, der vil have en kat, der laver ballade? Wow! Der røg jeg lige, det var dårligt tilbage, synes jeg. Horsi. Åh, hvor sjovt. Nå. Vil jeg gå tilbage, Storm? Der var lige kæld, det var fordi, at lille dame er poisoned. Jeg laver en giveaway på min kat. Men det er kun, når den opfører sig dumt. Og ødelægger jeres ting. Oh my god, Youngster Jerry.
Som en af vist er hende, at hun giver mig en gratis Pokémon, så... Ja. Repeat ball. Så ja, lad os se hvad vi får. Hey, hey you. What was the first Pokémon you received? Keldeo, really? Then Ninetales could be a big help. Your Keldeo does not do well against fire types. Godt, Nick. Jeg tror hun er lidt retarderet hende her. Åh, fedt. Ninetales. Så er jeg næsten ikke rigtig brugt før, tror jeg faktisk. Nå. Amalie hedder den så. Så lige fjern den her. If you have many types of Pokemon, something will work out no matter what kind of Pokemon you have to face. Nu håber jeg da, at Ninetales har der ingen greb, man kan bruge. Hvad er det hedder? Jolly Nature. Jolly Old Nature. Det er plus Special Attack minus Speed, tror jeg det er. Nice nok, og den har fint nok angreb. Fedt. Super duper. Styrkelederen fra byen der sagde lige, at vi kunne gå herind og træne i Dreamyard, men der er jo ingen steder, man kan træne. What the fuck? Han snød os. Vi ses, Markus. Du må ikke der. Tak, du kan kigge forbi. Vi bliver snydt og bedraget. Lad mig komme ind. Skal jeg hele? Hele? Fint. Så tænker jeg, at vi lige træner vores Pokémon til level 12 eller sådan noget. Og så går vi ind i styrkecentret. Så det er nok træning. Lad os gå ind og træne vores biceps. Ja. Ej, det er bare sjovt.
For det her gym her skal fordele en restaurant. Og en restaurant, det er jo fuldkommen modsat af et fitnesscenter. Lad os komme ind. Jeg vil gerne have en stor menu. Hello, I'm Clyde. I'm the guide for trainers challenging at gym, Pokemon gym. Clyde the guide. Det klinger. We appreciate your challenge challenging the gym. Take this, comrades. Take this to commemorate the occasion. Noget den stil der. Frisk vand. Ja, yes, det er så der pris på. Mange tak skal du have. Mega svær pussel. Jeg kan ikke finde ud af det. Bum, bum, badum, bum. Welcome to Stryton Gym. Stryton Gym hedder det. Care for a taste of battle? I'll serve up the first course. Gør du det, min fine herre? Wade Maxwell. Hvorfor kunne jeg ikke have fået sådan en? Jeg vil også have en Caesar. Åh, det gjorde ikke ret meget, det der. Det var en double kick. Lige skridtet. Åh, oh, to gik helt lige efter hinanden, sådan. Pew! Ah, level 13. Og bubble beam. Sejt. Så er det grøn. Ja, jeg er så dygtig til det her. Så er der en servitrice lige der. The specialty of Stryton Gym, the full course, trainer deluxe. I'm your second course. Du sætter det bare på mit bord op på min tallerken, så begynder jeg at spise. Ej, nu skal jeg lige holde. Der var en på olieren. Den efterlyste vi tidligere. Ja, det var sjovt. Ej, fuck, jeg har meget. Jeg har fået en del XP, det kunne være så skiftet ud, og... Nej, der er ikke de andre, der kan gøre noget. Så må jeg... klare det med Little Pony. Desværre. Desværre, altså. Den kom bare på level 14 for alle de andre, men... Det kan jeg ikke gøre så meget ved. Andet end at tage udfordringen op, men det er rimelig risikabelt. Mankey. Den kan lille dame klare. Madpoliti. Nice. Jeg konfiskerer al jeres mad. Krit Mankey. Så sætter vi Amalie i front. Jeg kan ikke engang sætte mig ned på stolen. Kæft noget møg. Nå, det var da hurtigt, vi kom frem til ham. Jeg troede, der var en kamp mere. Der var åbenbart. I kan falere. Nå. Hvad så? Dit stankelben. Welcome to Stryton City Pokemon Gym. Der er to. I'm Chili. I light things up with fire-type Pokemon. I'm water-type specialist, and my name is Chris. Pleased to make your acquaintance. And my name is Silent. I like grass-type Pokemon. Kæft for I fimset. You see, as for why the three of us are all here is, well, oh, enough. Listen up. The three of us will decide whom you'll battle with. It'll be based on the type of the first Pokemon you chose. That is indeed the case. And the partner you first chose was grass type, it seems. Ej, det var faktisk vand Pokemon. Ta-da, the fire type Scorcher Chili, that's me, will be your opponent. Kan ikke kæmpe mod ham her i stedet for, det er lidt sjovere. Nå, jo, det må vi så lade være med. Kæmper I mod Chili? Chili Claus. Yo, time to play with fire! I'm the strongest of us brothers. Så skal vi imod Chili Claus.
Det er, det vil nok blive hit. Meget fed vand på, nej, ild-Pokémon du har lige der. Det var faktisk godt regnet ud, siden jeg startede med Amalie. Det giver ingen mening, det her. Lad os se, om vi kan klare den med Amalie. Det kunne være spændende. Strygende. Dunk. Weakened Fire-type attacks. Se, det kan faktisk mening at bruge den der. Tilly Claus er der i Chorto lige nu. Det er en mindre detalje. Han er fri lige nu. Han kan sagtens lave, hvad han vil. Hallo, din snyder. Lad være med at... Det er så kedeligt at bruge potion midt i en kamp. Hahaha! Døj! Ej, har den lige 1 HP tilbage. Critical hit, bare for at pynte lidt på islagkagen. Alamomola! Åh, gud. Alamomola! Brug lille dame der. It's not over yet. One more left. This is where I give it all. Jeg tror, alle må måle en special attacker. Enten er det Tickle eller også Fake Tears, der nedsætter et eller andet. Reducing its attack and defense. Harsh Long is special defense. Prøv lige nogle Fake Tears. Aqua Jet! Lad være med at slå for hårdt. Åh, gud. Jeg så håber, den ikke slår alt for hårdt nu. Aqua Wing. Gør du bare det? Jeg overvejer lidt at tickle, så det er, at Aqua Jet ikke gør så meget. Så prøv lidt mere. Double slap. Gør du bare det? Det gør næsten... Ah, nej. Du må ikke slå for hårdt! Jeg kunne være heldig, hvis det var, jeg prøvede at give den en confusion nu med at slå den, men jeg tror, det er en range. Det var ret risikabelt at gøre. Så lad os bare prøve at bruge vores potion. Bare for at være fuldkommen på den sikre side. Ah, okay, tak for critical. Jeg burde kunne overleve et angreb mere eller mindre, den burde double slap og så får helt mange i træk. Jeg ved ikke om jeg tager så kære det. Men hvad kan jeg ellers gøre? Prøv at bare en confusion. Ja, ligegyldig quick claw. Jeg skulle have brugt det før. Lad mig få en critical og ramme flere gange i træk. Nå! Han kan bruge Aqua Jet nu, og så gør det af med mig. Brug en frisk vand for at være fuldkommen sikker. Så bare vent. Ja, jeg vidste, det er Aqua Jet. Prioritet. Uha. Den skulle være i kassen nu. Mindre end for critical hit nu. Lille dame. Overlev! Det var lige at være på tingene hår. Så for satan da. Vi klarede det. Sådan, lille dame. Double slap. Hvor er det ironisk. Ja, i stedet for pound. Det må være bedre i længden.
Wow. Og helt op til level 15 også. Tak for hoster, og husk at holde dig for munden, når du hoster. Nu havde jeg ikke engang læst, hvad det var, at han sagde, Chili Claus. Wow, you're on fire! Well, it's the Pokemon League rules. Take this gym badge. Yeah! Jeg synes altid, at de her badges i den her region er lige en chokolade. Nice. Pling. Trio badge from Chili. Gym badges are proof of a trainer's abilities. If you have the one badge, Pokemon including traded Pokemon up to level 20 will obey you without a question. We also want you to have this. TM-order 83 Hero Bill. Nå ja, TM så det er også randomized i det her. Hero Bill. Ah, det er ikke work up. Nu hold du lige lidt. Det er i hvert fald ikke work up det her, det er Heal Bill. Heal Bill er i hvert fald specielt. Det tror jeg ikke ligefrem, jeg sådan vil beskæftige mig meget med. Jeg er ikke helt sikker på, hvordan det fungerer 100%. Men ja, nå, vi klarede det. Første emblem. Det var lige ved at blive farligt, faktisk. Men vi klarede den da lige.